Her kom der en harpe, så skal min rim så være skarpe. Fordi jeg har en klikker, der kan klikke, så har jeg noget musik, og så har jeg en mik. Fordi jeg er bare et rappende svin. Er det en appelsin? Er det en turban? Kommer den fra en urban plan? Lige ned i skallen? Er du bagefter dig selv med mange alen? Kan du ikke få det til at funke? Råber du så højt, man skulle tro du var Edvard Munch? Og har du fået indbundet din skal, som er forsvundet? Fordi du er blundet, fordi du ikke kan holde din hjerneskal på plads. Det er et ærne, det er et valg at give den gas så meget, at det flyver over det hele, men ikke nikke nej. Man kan også bare vælge at være pikke sej. Fordi det man tænker på, det kommer ud, og så kan man så få en lang tud. Og den kan så blive længere og længere, og få en mega penis endnu længere end sin forgænger. Men mine damer og herrer, nogle gange så er det som om, at det bliver lidt for blæret, det bliver lidt for stort. Man kan ikke holde det inde, og så bliver man helt åndssvag i sit sind, og så må man bare flå skallen af. Det moderne menneske gør det, men det er noget, som vi har set alle dage. Og så er der fri passage i den øverste etage, der skal have noget dybt bindevævsmassage. For vi har alle brug for en badehætte. Vi render rundt og vi er så glade med det. Men nogle gange så bliver det bare løgn, og så må man trække den hele vejen langt ned i sine øjne. Men der er jo maskeringsforbud, og det kunne jo være så slemt, at man troede, at det var nogen, der troede på Gud. Hvad skal man så gøre? Man er jo bare en sindig sønderjyde. Jamen så tager man selvfølgelig bare en blyholdig gryde. Så får man noget grydehår, og så kan man så slå sig på sin store fede jydelår. Imens at man tænker, er der noget imellem mig og den her meget store hjelm? Fordi det er metal, den er helt gal. Det er både de gamle og de unge. Det er også den vamle tunge, det er også den røde næse. Fordi vi kan alle sammen se lidt sindssyge ud i vores fjes. Men det er fint, her kommer Børge ind. Og Børge han går altid med sørgebind. For alt hvad han ser, det er bare så sørgeligt. Så derfor så synger jeg Børges digt. Og faktisk så er det ikke fordi at han er sur, det er fordi han udsætter hele verden for censur. Og censur det bogstav rimer på sort syn. Og det er fordi at hele verden er sådan et hårdt syn. Men hvad skal man gøre? Det er en vild ting. Nogle gange bliver man kløvet midt over som en midterskilning. Så står man tilbage ligesom Emil fra Lønnebergs far. Fordi vi er ikke så kønne her, vi er ikke så rare. Men hvad skal vi gøre? Vi kan ikke snakke om andet end at vi bliver nødt til at finde en æggebakke. Og så lander den op på panden, og så skal man stå helt stille. Fy for fanden, fordi nej mor, der er en bordtennisbold lige midt op på min lidt forfadede knold. Og hvis jeg rører mig, så falder den ned. Så kommer der en blæksprut, og så tager den mig afsted ned under havet sammen med Atlantis og en klam kaptajn. Hvad skal jeg gøre? Jeg kommer til at blegne, fordi hver gang jeg lukker øjnene, så drømmer jeg om sorte fangarme. Jeg bliver så bange, og de begynder at larme. Men det er fint nok, det er ikke nogen skændsel. Jeg bliver nødt til lige at rense mit hoved med en pensel. Fordi pensel, det er et våben, der er stærkere end et sværd. Også et flæskesværd. Og jeg må bare tæske jer, fordi det der, det er med de brede strøg. Puha, ja så kan du rende rundt og æde løg og stinke derefter. Der er ligesom fri passage, og det er en glimrende ting der på øverste etage. Fordi hvad skal man gøre? Man kan rende rundt og sige hvis og hvis. Vi ender alle sammen som en gammel nis med røde øjne, så det er lidt en nisse slash zombie. Og det er en gensplejsning, der er rimelig funky. Men der er noget om snakken, der er ligesom sjovest, når du har øjne i nakken. Fordi så er du sådan lidt Illuminati øverst på en trekant. Det er sådan set rimelig fint og rimelig elegant. Men hey, Okjo, du kan være hvid som vanilje eller brun som en kokjo. Du kan få en længere næse end Pinocchio. Det er den Pinocchio-effekt, fordi du bare er en lille dukkeknægt. Og du kan ikke rigtig se, hvem der er din dukkefører. Hvem er det du jagter? Er det de smukke skøre? Eller er det de grimme? Måske er det i virkeligheden mest de grimme, fordi I er nemme at få med hjem. Men hvad er det man har gjort? Man startede med en hvid kokkehus, og fik man den malet sort, fordi man stod i damp og røg
høj med sit kamptøj, og man bliver nødt til at sige, føj, så har man fået alle de der Michelin-stjerner over alle de der retter, som man kværner. Man løber ærner, men til sidst så siger man, fuck you, jeg gjorde ikke det her for en lorte sort klokkehue. Men det er ikke nogen skrøne. Til sidst må man bare æde en stor gummihøne, og det er så der, hvor den ligner en lidt flad handske. Det er så der, man bliver maleriets Holger Danske, og det er så der, hvor man ikke må vildlede, fordi det er vildt fedt, og det var den sidste billede, og jeg er allerede gået over de 6 minutter, jeg bliver ved, indtil at jeg smadrer min computer, fordi alle har ar. Alle os, der er på Aros. Og det var så her, hvor jeg skulle huske at sige, sut mine bolsjer. Glem aldrig, at også vi er fjolser. Så mine damer og herrer, lad os omfavne tåben. Aros, udstillingen er åben. Tillykke til Michael Kvium, og til alle jer, fordi I må komme op og se det lige om et øjeblik. Tak skal I have.